Det er helt klart, at den nordatlantiske gruppes tilstedekomst i Folketinget fra 2001 har betydet, at der er kommet meget, meget mere fokus på grønlandske og færøske forhold og grønlændernes og færøernes muligheder og forhold i Danmark. Der er ingen tvivl om, at det har betydet en meget stor styrkelse af, at Folketinget tager langt større hensyn nu til forholdet til Færøerne og Grønland, fordi der hele tiden er en nordatlantisk gruppe, man skal have med. Og det betyder, at en række af de sager, vi diskuterer i Folketinget, hvor man normalt måske glemmer, at det også har betydning på Færøerne og Grønland, det bliver nu husket, og man tager kontakt til den nordatlantiske gruppe og snakker med den nordatlantiske gruppe. Ligesom at den nordatlantiske gruppe tit selv sætter ting på dagsordenen, som er væsentligt at diskutere. Jeg synes i den grad, at den nordatlantiske gruppe har været med til at sætte både Grønland og Færøerne på dagsordenen på en klog måde, på en gennemført måde, på en insisterende måde. Det tror jeg er rigtig blevet mere synligt også for den danske offentlighed. At der altså er en særlig gruppering her i Folketinget, som har sit udgangspunkt i Nordatlanten. Og den side af sagen synes jeg ikke, man skal undervurdere. Det samme gælder i Jamen, især i de senere år, der synes jeg, at man har rigtig kunne fornemme, hvordan at de nordatlantiske mandater arbejder sammen om at sætte en dagsorden, for eksempel om, hvad Danmarks forhold til Nordpolen skal være, hvad er det for interesser, der er på spil. De har formået at sætte den dagsorden langt tydeligere, og også lægge pres på den til hver tid siddende statsminister på, at nu skal der altså ske noget på et område, og at der er andre interesser på spil, end dem vi lige kunne tænke os til i København. Og derfor så har det haft stor betydning også for, at regeringen er blevet meget opmærksom på grønlandske og færøske problemstillinger, at man har optrådt samlet som en gruppe. Når man er sin egen gruppe, så har man selvfølgelig større mulighed for at gå ud og markere særlige nordatlantiske interesser, når de opstår. Jeg vil sige det sådan, at når man samarbejder, så kan man selvfølgelig, når man har nogle fælles berøringsflader, fremlægge dem på en bedre måde, hvis man ikke samarbejder. Men det er så også det, der gjorde, at man fik den nordatlantiske gruppe i 2001, og da så først den var dannet, så kan man sige, så får det en selvforstærkende effekt. Så er det også den nordatlantiske gruppes tilstedeværelse, der er med til yderligere at skærpe opmærksomheden omkring de her forhold, så man får en gensidig forstærkende virkning. Og samtidig det, at man har lavet nogle grundige undersøgelser, som man har fremlagt, har lavet nogle selvstændige initiativer med høringer osv., har også haft betydning for, at det er kommet på dagsordenen på en helt anden måde. Forholdene, jeg tror, at den har bidraget til, at de er blevet fremlagt på en mere koordineret og systematisk og strømlignet måde, sådan så de står skarpere, end de ellers ville have gjort. Mulighed, men det er jo ikke fordi, man har gået sammen i en gruppe. Jeg forstår godt, at man har ønsket at få et sekretariat, og noget, man kunne arbejde med at udsende pamfletter og brochurer og småbøger. Det er jo alt sammen fint nok. Men hvorfor? Jeg tror ikke, man kunne have udgivet det store antal brochurer og høringer osv., man har gjort, arrangeret de høringer, medmindre man har haft en selvstændig gruppe. Jo, altså konferencerne er gode nok, men dem kunne man jo godt have arrangeret alligevel. Jeg mener bare, at man har sat sig forkert. Nej, det tror jeg faktisk ikke. I hvert fald ville jeg have krævet rigtig meget. Jeg har selv deltaget i nogle af dem, nogle af høringerne, så jeg tror bare, det er rigtig vigtigt, at der er nogen, der insisterer på, at de områder, der ligger lidt langt væk fra sådan en almindelig daglig danske nyhedsformidling, også er med til at sætte fokus på i den travle hverdag. Og det har man altså gjort ud fra en helt forkert betragtning. Man tror, det er en god idé at få en lille tremandsgruppe ekstra på Borgen. Det er det ikke. At det, at man samarbejder, det er imidlertid altid selvfølgelig en styrke, når man kan blive enige om, hvad man skal samarbejde om. Så i det omfang, man kan lægge kræfter sammen, uanset hvem man så er, de nordatlantiske mandater i denne her sammenhæng, i det omfang, man kan lægge kræfterne sammen om nogle aktiviteter, jamen, så står man selvfølgelig stærkere og kan få sat mere i gang, fordi man ved fælles kræfter kan gøre mere. Jamen det vil jeg da tro, at når man er en gruppe, som har det særlige sigte at være en gruppe for de nordatlantiske mandater, så kan man jo bedre koncentrere sig om at tale Færøerne og grønlændernes sag. I stedet for, når man indgår i en partigruppe, så er det jo ligesom det hele, man er inde over. Så sidder man jo ikke på samme måde og er bare Grønlands repræsentant. Det har jo betydet, at de har fået en selvstændig identitet. Tidligere var færøske og grønlandske medlemmer jo bare medlemmer af de store partier, man lagde ikke så meget mærke til, at de var der. Det var kun en gang imellem måske lidt kuriøst, at de var på talerstolen og fortalte lidt, og hvis der var en specifik sag, der var meget oppe i medierne. Men det, at man er gået sammen, har givet Nordatlanten en selvstændig profil,
og har givet mulighed for at faktisk sætte det på dagsordenen, givet mulighed for, at vi også har et samarbejde omkring de sager, som har betydning for alle delene af riget. Det gør en stor forskel, at nogle af de grønlandske og færøske medlemmer af Folketinget har valgt at gå sammen i en samlet nordatlantisk gruppe. Fordi så er det partipolitiske og det partiegoistiske måske gledet mere i baggrunden, og de fælles grønlandske og færøske interesser er måske kommet mere i forgrunden. Jamen, jeg mener, at det har været en negativ forskel. Jeg mener, at den indflydelse, som færøske mandater havde og grønlandske mandater havde tidligere, har været langt større end den, de har nu. Af den grund, jeg synes, det har været ideelt, at man har haft typisk altså jeg kan huske for eksempel Ole Brinkmann var med i den konservative gruppe, og man har haft den tidligere lavmand Edmund Joensen, der går ind i Venstres gruppe og arbejder aktivt der. Det giver indflydelse, men det giver ikke indflydelse at engagere sig med to andre, to grønlændere og så en færing i en lille bitte gruppe ude på ridebanen. Nej. Sorry, men sådan er det. Det er stemme, og det er jo gedigent vrøvl. Alle medlemmer, der er valgt til det danske Folketing, har præcis samme ret i præcis alle spørgsmål om at ytre sig, om at stemme, om at tilkendegive deres holdning. Alt andet er meningsløst. Det at gå hver dag op og ned af mennesker, som jo kommer fra Grønland og Færøerne, det betyder, at man pludselig kan stikke hovedet ind og sige hej. Man kan høre, hvad sker der nu og her, og man kan få hele tiden en opdatering. Og det har været en kæmpe hjælp i dagligdagen. Det har også været en hjælp til at aflive nogle af de myter og fordomme, der jo ellers kan være, både om grønlænder og færinge i Danmark, og lige så vel måske også den anden vej. Jeg tror, de er almen respekteret også i Folketinget. Det skyldes ikke mindst også, at man har faktisk nogle rigtig dygtige parlamentarikere. Så jeg synes, det er en rigtig god idé, og samtidig har vi jo rigtig godt forhold mellem medlemmer af den nordatlantiske gruppe og Folketingets partier. Altså vi inviterer, når vi har noget, vi gerne vil sige. Nogle gange deltager de i gruppemøderne hos os, nogle gange formentlig også hos andre partier, så det fungerer rigtig godt. Nej, jeg synes ikke, det har været godt. Altså de forbindelser, jeg har haft til, det er til Edmund Joensen, det har jeg taler mest med. Ole Brinkmann talte meget med, mens han var her. Men, og jeg taler da også med de andre, altså Høgni taler jeg da ofte med, ikke også, og Lars Emil Johansen har jeg gjort, men det har været på sådan, det har ikke været på nogen, hvad skal vi sige, nu sidder vi os ned og får en kop kaffe og taler politik. Det har det ikke været, det har været sådan flygtige møder på gangen og sådan noget. Det har også gjort det nemmere for et medlem af Folketinget at blive orienteret om, hvad der foregår. Der er et sted, man kan henvende sig og være sikker på at få svar på, hvad er det, der rører sig, hvad er det, der sker her. Og den side af sagen skal man ikke undervurdere. Nej, jeg er ikke imponeret, fordi netop på grund af den alliance, man har valgt, altså der har altid været en stor forståelse og en stor viden blandt danske folketingsmedlemmer om vores grønlandske kolleger og vores færøske kolleger. Det er ikke noget, den nordatlantiske gruppe har medvirket til, og jeg tror, det er årsagen, at man på en eller anden måde siger, okay, lad dem bare sidde derude på ridebanen og snakke med Line Barfod, det må de selv om. Men jeg har fra starten syntes, at det var en god idé med en sådan nordatlantisk gruppe, og det synes jeg stadigvæk. Det forstår jeg simpelthen ikke. Altså, jeg synes, det er en fejlvurdering.